Vi har fået til et temaet polymorsbrikker, hvor t er lig n plus 1. Og vi skal finde asymptoter i de brikker. Der er en generel regel for de tilfælde, og det er, at der opstår en skrå asymptote, og der kan opstå en lodret asymptote, hvis nævneren er udefineret i et x. Når man skal beregne de skrå asymptoter til polynomialsbrikken, skal man udføre divisionen, og vi forsøger at vise det ved den simpleste brøk, det simpleste eksempel, vi kan komme på. Den simpleste måde at opstille en brøk, hvor t er lig n plus 1, det vil sige, at tællerens højeste grad er 1 større end nævnerens, vil være x i anden over x. Men da denne brøk nemt kan forkortes, smider vi et plus 1 i nævneren, det vil sige, at den samlet eller den uforkortelige polynomiumsbrøk bliver x i anden over x plus 1. Vi sætter den op som division og udfører divisionen. Vi vil gerne have udlignet det, der står i tælleren, det vil sige x i anden. Og det første trin er, at vi dividerer højestegradsledende med hinanden, det vil sige x i anden divideret med x, hvilket giver x. Og det hvilket vi skriver i resultatet. Vi ganger herefter vores resultat ind på nævneren og skriver resultatet forneden. Vi ser, at x i anden går ud med x i anden, og vi har efterladt med et x. Så skal vi beregne resten i vores funktion. Er der et usynligt 0x, 0 gange x, som vi trækker x fra, det vil sige, at vores rest bliver minus x. Vi gentager for i trin ved at dividere højestegradsledende, det vil sige minus x og x, hvilket giver minus 1. Og vi ganger det ind på nævneren. Til sidst skriver vi resultatet af det forneden og finder vores rest. Vi trækker minus 1 fra 0. Vores resultat er altså 1. Den rest kan vi ikke reducere yderligere, så vi skriver i resultatet 1 divideret med x plus 1. Vi kan se af grafen, at den skrå asymptote er til stede. Den er også defineret ved en formel, den hedder x minus 1, som er vores resultat minus resten, da når x går mod uendelig, vil resten gå mod 0. Vi kan også se, at der er en lodret asymptote, hvilket vi kan bekræfte ved at sætte nævneren i den oprindelige polynomialsbrøk lige 0, det vil sige, at når x plus 1 er lige 0, hvilket det er, når x er lige minus 1. Det var det, vi havde som eksempel, og så er der en opgave.